Ja, så går vi i gang. Goddag og velkommen til jer alle sammen. Og tillykke med kvindernes internationale kampdag. Ikke kun til kvinder, men også alle de mænd, som står her, men også alle de andre mænd, som i dag står side om side med kvinder i Iran og kæmper for ligestilling og kvindefrigørelse og kvindefrihed. Så tillykke til jer alle sammen. Jeg ved ikke om I ved, men i hvert fald i Iran har man indkaldt til demonstrationerne i dag. Og det er første gang faktisk, man ligesom siger, at kvindernes internationale kampdag skal bruges som endnu en dag for at protestere imod diktatorerne i Iran. Med udgangspunkt i kvindernes rettigheder og kvindernes dag. Og det er faktisk noget helt nyt. Om det lykkes for kvinder og mænd at komme ud og demonstrere i dag, der er ingen, der ved. For I ved jo godt, hvordan forholdene er i Iran. Der er massiv politi, og de er ret brutale. Og de har indtil videre slået rigtig mange mennesker ihjel. Og hver gang folk kommer ud for at demonstrere, så skal de faktisk gøre op med sig selv, om de overhovedet kommer tilbage, eller om de faktisk dør og mister deres liv, eller havner i de iranske fængsler, som er nogle af de forfærdeligste fængsler i hele verden. Så under de forhold, alligevel de har indkaldt til demonstrationer, og de vil forsøge på en eller anden måde at komme ud og både fejre kvindernes internationale kampdag, sætte fokus på kvindernes forhold, og samtidig vise endnu en gang deres protester mod de fascister eller diktatorer i Iran. Så ja, det er virkelig, jeg synes virkelig deres måde er beundringsværdig, og man skal virkelig støtte op omkring det kamp, som de kæmper i Iran. Og det er derfor, vi står her, og det er derfor, vi har også indkaldt til det her demonstration. Og heldigvis, det er ikke kun i København. Der er flere byer i Europa, hvor man har indkaldt til demonstrationer i anledning af kvindernes internationale kampdag, også for at støtte kampen i Iran. Med disse ord vil jeg så give ord til Pernille Frahm, som er folketingsmedlem og også medlem af SF. Værsgo, Pernille. Den går lige fra Nahits højde op til min højde. Selvom jeg er en lille en, så er jeg alligevel større end dig, Nahit. Tak fordi I er kommet, og tak fordi jeg måtte komme. Og jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger, selvom det råber meget, synes jeg, lyden i den her. Det er 8. marts i dag, og det er forår, selvom det er skydekoldt. Og vi samler her i dag, fordi vi gerne vil markere vores solidaritet med dem, der i dag våger pelsen og går på gaden i Iran. Overalt i Mellemøsten og i Nordafrika, der bliver der disse dage tændt lys. Lys for håb, men også lys for fortvivlelse. Der bliver tændt lys for håb, fordi befolkningerne i disse lande henter inspiration hos hinanden. Fordi herskerstrategierne ikke virker længere. Og fordi det indtil nu i hvert fald er lykkedes et stykke af vejen i Tunesien og Egypten, og vi håber alle sammen stadigvæk. Men der bliver også tændt lys for fortvivlelse. Fortvivlelse over dem, som mistede livet i kampen for frihed. For dem, som ikke selv får lov til at se et andet samfund. Der tændes også lys for frygt. Fordi nu mærker mennesker på deres krop, at intet er gratis. Og at bekæmpe regimer i lande som Libyen, Egypten, Tunesien og ikke mindst i Iran, det er ikke en søndagsudflugt. Og for kvinder er det en særlig krævende indsats. En af de kvinder, som jeg synes, vi i dag særligt skal tænke på, det er Sakine Mohammadi Ashtiani, som stadigvæk sidder dømt til døden for et påstået utroskab og for påstået medvirken til drab på sin mand. Hele hendes historie viser, hvor meget der er at kæmpe for. En kvinde, som bliver truet med en barbarisk henrettelse, samtidig med den mand, hun får begået forbrydelserne sammen med, går fri
fordi han vælger at betale sig fra det. Hun sidder ikke alene. På dødsgangen i de iranske fængsler sidder mænd og kvinder og børn og venter på dødsstraffe. Mange af dem for ting og handlinger, som vi jo ville mene, bare involverede og angik de mennesker, som deltog i handlingerne selv, og som under ingen omstændighed kunne komme noget retssystem ved. Det de gør, det er det, som vi anser for alle menneskers rettigheder her hos os. Men de gør det med deres liv og deres fremtid som indsats. De mennesker, som i dag går på gaden i Iran, de ofrer deres fremtid og deres liv. De risikerer det. Og vi, som står her, vi ofrer jo højst en lille del af vores tid. Derfor er det så vigtigt, at vi gør det, fordi vi kan gøre ting, de ikke kan gøre. Sakines sagfører har måttet flygte over hals og hoved. Hans familie er blevet truet. Hans kontor er blevet ransaget. Alene fordi han har våget at forsvare en kvinde imod det barbariske regime i Iran. SF har valgt at indstille ham til Nobels fredspris. Og selv hvis han ikke skulle blive valgt denne her gang, så vil vi fortsætte arbejdet med at støtte de kræfter, som kæmper for demokrati, for ligestilling og for frihed i Iran og i resten af verden. Hvis det går galt, hvis de her befolkningers kamp for frihed går galt, så ved vi, at repressalierne vil være forfærdelige. Og derfor er det så vigtigt, at denne proces lykkes, og at vi i vores del af verden viser vores solidaritet med kvinder i Mellemøsten og i Nordafrika og ikke mindst i Iran. For disse dage virker det som om, at styret i Iran, fordi de skjuler sig bag begivenhederne i Nordafrika, udnytter enhver mulighed til at fængsle deres modstandere. Vi hører alt for lidt om, hvad der foregår i Iran i dag, fordi pressen og medierne og hele fokuset er på Nordafrika. Det er gratis at stå her i dag. Der er ingen, der vil forfølge os i det her land for at stå her og kræve solidaritet med frihedsbevægelserne. Det er derfor, vi skal gøre alt, hvad vi kan for at lægge pres på vores regering, så Danmark og EU kommer ind på et nyt spor. Nu skal det være slut med hykleriet. Det skal være slut med at støtte en diktator som Gaddafi, fordi han holder Afrikas flygtningestrømme ude af Europa. Eller støtte en diktator som Mubarak, fordi han holder hånden under Israel. Eller at lukke øjnene for begivenhederne i Iran, fordi vi tror, det kan skabe os fred. Der bliver ingen fred uden retfærdighed. Det skal være slut med at hylde ligestilling og demokrati, når vi som stat og som en del af EU i praksis støtter de kræfter, som vil det modsatte. Jeg synes, når det er 8. marts, så vil jeg også vende blikket mod vores land. For selvom vi for første gang nogensinde har fået en kvindelig forsvarsminister i landet, og vi nu har muligheden for at få en kvindelig statsminister efter næste valg, så er der lang vej endnu også for os. Og det er blevet tydeligt igen i dag. Der er blevet udtalt mange hånlige ord om kvindelige politikere, som netop i dag, 8. marts, hilser en kvindelig ministerafgang velkommen. Fordi det er velkommen, at Birthe Rønn Hornbech har valgt eller er blevet gået i dag. Det er noget, vi alle sammen hilser velkommen. For ligestilling, det handler altså ikke om at kæmpe specielt for Pia Kjærsgaard frem for Søren Krarup, eller for Tina Nedergaard frem for Troels Lund Poulsen, eller for den sags skyld for Birthe Rønn Hornbech frem for Søren Pind. Ligestilling handler om at kæmpe for en politik, som sikrer, at begge køn får ret. Ikke bare her hos os, men også andre steder i verden, også i Iran. Det drejer sig om at få en regering, som vil prioritere ligestilling. Den regering, vi har nu, har lavet mere end 20 ændringer af folkeskoleloven. Den har lavet mere end 20 stramninger af udlændingelovene. Og den har lavet under 10 initiativer eller lovforslag, som handler om ligestilling. Den har nægtet at handle i sager om ulighed i pension, ulighed på jobmarkedet, ulighed i løn
eller ulige adgang til ledende stillinger i den private og den offentlige sektor, og den har været med til at lukke øjnene for undertrykkelsen af kvinder i Nordafrika, i Mellemøsten og ikke mindst i Irak. Danmark har sakket sørgeligt bagud i ligestillingen. Hver gang vi taler om kønskvotering i det her land, så hører jeg argumenter som, vi skal vælge folk efter kvalifikation og ikke efter køn. Hvad fanden tror man egentlig, der er foregået de sidste 100 år i det her land? I morges hørte jeg TV2 en bestyrelsesformand udtale, at man jo skulle have erfaring fra andre niveauer for at kunne bestride en bestyrelsespost. Ja, især hvis man skulle være bestyrelsesformand i en stor virksomhed. Det er ikke nok at være kvinde, siger han. Og jeg sad og tænkte ved mig selv, hvor er den mand dog et lysende eksempel på den type intelligens, som åbenbart er noget, vi har et skrigende behov for. Hvis ikke folk sagde den slags, hvor det blev understreget, at der skal erfaring og kompetencer til, hvis man vil til tops, så ville lille jeg og andre kvinder jo bare vandre rundt i en verden af uvidenhed. Det slog jo virkelig hovedet på sømmen, det den mand sagde. Helt ærligt, efter min opfattelse, så er han et lysende eksempel på, at mænd i alle tider er blevet valgt på deres køn, og ikke på deres kvalifikationer. Og de bliver ved med at blive valgt på deres køn, og ikke på kvalifikationer, indtil vi begynder at tale om det. For i mænds verden, så er det en kompetence i sig selv at være mand. Det er ikke noget, man siger, ligesom man ikke siger, at man foretrækker en, der lugter af aftershave eller sæbe, frem for kattepis eller tobak. Nu er det snart gået 100 år, siden vi fik kvindelig valgret, og vi har nået omkring 6% ligestilling. 6%. Vi har 6% af de ledende poster i alle de kulturelle statslige institutioner. Og kultur er jo ellers noget, man siger et kvindeområde. Så der når vi 6%. Vi har omkring 6% kvinder i forsvaret, som er en rigtig mandeverden. 6%. 6% det er, hvad vi kan få. Hvis vi fortsætter med det tempo, så varer det 700 år, før vi når op på de 50%. Og regeringen siger, at vi skal bare vente, så skal det nok komme. I Mellemøsten og i Nordafrika har de ventet længe nok. Og selvom vi slet ikke kan sammenligne forholdene for kvinder i Danmark i dag med forholdene for kvinder i det meste af resten af verden, så betyder fremskridt for ligestilling et sted, at vi samlet set står stærkere. Og når vi svigter i det her land i kampen for ligestilling, så svigter vi også kvinder i resten af verden. Vi svigter alle de andre kvinder. Vi svigter Sakine. Vi svigter dem, som lider under systemer, som dybest set hader kvinder. Derfor står vi her i dag, fordi vi vil vise, at vi vil ikke svigte i den kamp. Vi vil holde ud. Vi vil gøre, hvad vi kan, fordi vi kan. Tak for ordet.